der er nok ved at være en del, som er ved at være meget utålmodige efter at finde ud af, hvad hulen der er, har gang i her. Om lidt så fortæller jeg, hvad det er, men først så er der lige en lille forhistorie om, hvorfor jeg overhovedet er begyndt på det her. For der er kommet en masse gode gæt på, hvad det kan være, men alle de gæt, i hvert fald de fleste af dem, de er alt for alvorlige. Fordi at det her, det er sådan set bare kun fis og ballade. Det er ikke noget, der sådan skal bruges til det helt vilde. Men i går aftes, der gik den så i den rigtige retning inde på min egen Facebook-gruppe, hvor der var en, der på et tidspunkt skrev, at jamen, nu hvis man vender den om, så kan man jo bruge den som blomsterkasse. Og det, som måske har været finten hele tiden, at den har vendt på hovedet, det er så fordi, at de her små lister, som sidder herinde under her, de vil falde af, hvis jeg vendte den om, fordi at det bord, som jeg bruger til at forbo huller med, så når jeg sætter søm i sådan en tynd liste her, var knækket, så jeg skulle lige have fat i en ny, men det har så fået godt i dag. Men det er så heller ikke en blomsterkasse. Og så bagefter, så kom det sådan lidt længere hen ad vejen, nogen der begyndte at gætte på, om det så kunne være et vandtårn, eller et fyrtårn, eller et eller andet, og så må jeg så skrive, at tårn, det var rigtigt nok. Men der er så stadigvæk ikke nogen, der har gættet det. For at gætte det her, så skal man sådan bevæge sig ind i eventyrets verden, fordi vores yngste datter, Madikken, der, hun er helt vild med sådan noget med prinsesser og alle mulige sjove ting og sager. En gang imellem, så kommer de her i værkstedet til mig og spørger om, kan du ikke lige lave det, og kan du ikke lige lave det, og så går vi og hygger os lidt med det, og så bagefter, så smutter de igen, og så har jeg så fred til at gå videre med det, som jeg egentlig var startet med. Den her gang, så vil jeg så komme dem lidt i forkøbet, fordi nu bliver jeg i gang med at lave den her, uden at de vidste det. Nu her den anden dag, da jeg så havde fået lavet toppen her af den, så kom vores yngste datter med dikken ud og spurgte, hvad laver du, far? Jamen, så sagde jeg til hende, prøv at kigge på den. Så sagde hun sådan, efter ikke ret lang tid, det kunne godt ligne et tårn. Så skal du bare lige tage på, som jeg, jamen det er jo også rigtigt. Så spurgte hun, hvad skal der mere være? Så sagde jeg, så skal der vinduer på den her side, og vinduer på den her side, og så her, der skal være sådan et stort vindue, ligesom en dør. Nå, sagde hun så, jamen, så er det så her hårdt, det skal hænge ned. Og det kunne jeg så kun give hende ret i, fordi så havde hun luret den. Fordi at det, som jeg er i gang med at lave her, det er sådan en modelagtig ting af det tårn, som at, Rapunzel sidder i. Nu sagde jeg godt nok før, at det var fis og ballade, men så på den anden side, så kan man sige, at det er sådan set egentlig temmelig alvorligt, fordi den der historie med Rapunzel, der det er ikke sådan lige er det sjoveste hele. Så det er sådan set kun det, som det her det går ud på. Det er et Rapunzel-tårn, og der er så stadigvæk lang vej ind til at være færdig, fordi de der vinduer, som jeg skal have lavet, det bliver sådan noget småtterier og nørkle ting og sager, men når at selve tårnet her er færdig, så skal jeg også have lavet nogle andre ting sammen med. Og det var blandt andet derfor, at jeg på filmklippet for et stykke tid siden, jeg sad og rodede med nogle stykker rundjern og sådan noget, fordi at, der kom nogle ting hernede rundt omkring, som skal laves samtidig med os, men det er nok langt ude i fremtiden, inden den bliver færdig, fordi at, jeg skal snart i gang med noget, som er en del vigtigere end det her. Så et Rapunzel-tårn.